Sebastian, kom, så kommer jeg lige igen. Hvis du spørger sig selv, så er jeg okay, eller? Yeah, I'm just back to the track bus. Du har nok lige 4 minutter, hvor du ser halvdelen af min ryg hele tiden. Ja, jeg ved godt. Jeg så det godt. Jeg filmer også det, vi siger nu. Så er det med for spændingen, skyld. Sådan en flaske. Grunden til, at han ikke har to, det er, fordi så fryser han på begge hænder. Skal jeg holde næste kamp? Nej, ikke også.
godt se dig. Skål, godt nytår! Hold da ikke. Det er sådan, at de er med de pisser, der er der. Lige til at filme. Det er fordi, han holder fest med sin bror.
der. Det er skamme, der er på rart. Åh, jamen det er jo. Så tror jeg, vi stopper for i dag. Det regner for mig. Ja. Jeg får lige mærke det, når jeg stopper igen.